ja, det ved jeg ikke lige pt. Mellem 80 og 100 stykker. Men vi har et lille bitte udvalg med her i dag. Vi har vores ene lille bitte hold, vores pivehold, som lige har fået sat noget sammen, og så har vi nogle af vores seniorer om bag. Vi laver en lille optræden, og så bruger vi en helt lille tid på, at alle jer, som er derude, kan få lov at være med. Det vil sige, at I kan komme op i luften og blive løftet af alle de store, og alle de små piger her foran, de kan hjælpe med at lære at springe her. Så blev I vilde derovre, dreng. Så jamen, det var egentlig bare det. Vores musikanlæg, vi har med. Vores musikanlæg, vi lige har med i dag, er ikke lige det højeste, så hvis I vil prøve at være en lille smule stille, når vi optræder. Selvfølgelig må I gerne klappe, men alt sniksnakken, hvis vi kan droppe den, vil det være skidehammerende. Ja. Er I klar?